Vi er radikale. De radikale arbejder for en ansvarlig økonomi, grøn vækst, god udlændingspolitik og seriøse uddannelser. Det kan måske lyde en smule kedeligt og ikke noget specielt, men det vi gør i radikale er, at vi tænker anderledes. Vil du gerne bo i et land, hvor uddannelse ikke er noget, der er fokus på, noget der skal overstås og igennem for dit liv, for alvor begynder, så vil vi i radikale venstre i hvert fald ikke have det. Vi vil gerne have, at uddannelser er noget, der bliver lagt vægt på, og der er plads til alle jer forskellige unge. Radikale mennesker tror vi, at gode uddannelser er nøglen til velfærd og vækst. Derfor prioriterer vi investeringer i skoler og uddannelse. Vi synes, det er vigtigt, at flere unge skal have en uddannelse. Det er godt for samfundet, og det er godt for de unge. Vi synes også, det er vigtigt, at nogle ordentlige lærere til for at undervise især unge. Derfor er det, vi vil gøre, at uddannelse er bedre. Det vi gør ved at investere i læreruddannelse. Noget andet, vi også lægger vægt på, som måske interesserer jer unge, er kultur. Vi arbejder for et mangfoldigt og nuanceret kulturliv i Danmark. Kulturen gør folk mere kreative, nysgerrige, hvilket vi tror skaber en større sammenhængskraft i landet. Vi mener, at kulturen er en vigtig del af Danmarks fremtid. Vi arbejder for, at der bliver udviklet på den design og moderne kunst, vi har. Så hvis du vil have et land i udvikling, så stem på de radikale.